Hej derude. Jeg tænkte, jeg vil lige vise jer undervisningsfilm nummer 2. Hvordan man laver en hank. Allerførst så gælder det om at have styr på de der armmuskler. Ikke at det er specielt stærkt, men fordi I skal holde sådan en klump op i luften hele tiden. Man kan bedre se, hvad man laver, når den er oppe i luften. Så laver jeg ligesom en pæreform. Trækker lirene lækker ned. Bum, så har jeg sådan en lækker pæreform her. Og så begynder jeg ellers at lave min hank. Jeg laver ligesom sådan en stribe her i midten. For dem, som er ligesom nybegynder, I kan måske lige lave en stribe. Fordi så kan man følge den. Altså, tommelfingeren kører på den ene side af striben, på den anden side af striben, på den ene side af striben, på den anden side af striben, og lige ned. Så trækker man højre, venstre, lige ned. Og på den måde så kan man så få en virkelig flot hank. Pointen ved at trække en hank i stedet for at rulle en hank, det er sådan en hank som den her. Den får bare, prøv at se, en smuk spænding. Og sådan en spænding her gør, at når vi støder ind i bordet med vores kop, eller i opvaskemaskinen, eller et eller andet, så går den altså ikke bare lige i stykker. Fordi vi ved jo alle sammen, en rund bue, den er ret stærk. Så jeg vil anbefale, at man trækker en hank, i stedet for at rulle en hank. Så nu laver jeg lige min hank færdig. Bum bum, så lægger jeg den ned. Så starter jeg igen. Trækker en lille smule ler ned. Bum bum. Så I kan se det. Så for dem, der er nybegyndere, laver man lige en lille stribe i midten. Så kører man med tommelfingeren på den ene side, på den anden side, på den ene side, på den anden side. Lige ned. Højre, venstre, lige ned. Så vil der altid komme sådan et lille stykke hernede. Kan I se, det er ligesom om den går ned, og så går den en lille bitte smule ud. Så det klikker man altid af, inden man går i gang med sin, eller tager sin hank af. Fordi den skal jo være symmetrisk hele vejen ned. Altså igen, en virkelig flot hank. God bue. Så tager jeg den tid og trækker sådan en hank. Jeg skal nok vise jer lidt senere, hvordan vi får sat sådan en hank på. Men en smuk hank. Kan I se det? Små. Hvis man nu er min søde veninde Kari derovre, hun laver dem også sådan her. Så laver hun bare flad i midten. Godt være, hun trækker dem lidt anderledes. Men hun laver ligesom, så man kan se hendes tommelfingeraftryk hele vejen ned igennem. Og det er altså også bare en utrolig flot hank. Kan I se det? Jeg ved ikke, om man lige kan spotte det. Så Kari, hun har sådan lidt mere, og man kan se aftrykket. Vi har sådan lidt smule mere spidst, og en hank er jo også ens signatur. Ja. Så tager den tid og trækker en hank.